De ligger overalt i vores land. Stolte og smukke, markante eller enkle. Historiske bygninger er en del af vores fælles kulturarv. De minder os om, hvad vi kommer fra og hvem vi er. De historiske bygninger er en vigtig del af vores fælles historie, men de passer ikke sig selv. Det kræver en dedikeret indsats at passe på dem. Den danske sommer kan være både våd og tør. Uanset hvad, gælder det om at være opmærksom. Bål og grill tvinger nemlig hvert år brandvæsenet afsted mange gange. Et sikkert tegn på, at det er ved at være blevet sommer, det er jo Sankt Hans. Og til Sankt Hans, der følger et stort og flot Sankt Hans-bål. Jeg har tre gode råd. Nummer 1. Tænk over placeringen af bålet. I må gerne sørge for at placere det, så det er god afstand til bygninger og andet brandbar vegetation. Nummer 2. Sørg for at tænke over, hvordan du får ild i bålet. Hvis det er vådt, så kan man være fristet af at bruge benzin eller et eller andet. Det giver en kæmpe eksplosionsfare, så lad være med det. Nummer 3. Tænk over, hvordan I vil slukke bålet, når nu I er færdige. Sand, det er ikke et godt slukningsmiddel. Det giver brandskader dagen efter, fordi det holder på varmen. Så brug vand. Det er godt til at slukke branden med. Anbefalingerne siger også, at du kun bør bruge et tørt træ. Og det er ikke uden grund. Brandvæsenet har 4 gange så mange udrykninger som på en almindelig aften. Historiske bygninger kan være særligt sårbare ved Sankt Hans. Bålene ligger ofte tæt på husene, og hvis der er vind eller huse med stråtag, skal man være endnu mere forsigtig. Derfor bør afstanden mellem et bål og et stråtag være mindst 200 meter. I vindens retning endda det dobbelte. Det her er jo en bålplads. Fordelen ved at gøre det i et bålfad er jo bare, at ilden ikke kan løbe nogen vejen. Vindforholdene skal altid tjekkes, før et bål tændes op. Og på brandfare.dk kan du se, hvor tør og udsat naturen er for brand lokalt. Vi skal i gang med at lave skumfiduser, og her gælder de samme afstandskrav, som gælder for Sankt Hans bål, at de skal placeres langt væk fra bygninger. En grill kan være næsten lige så farlig som et bål. Hvert år rykker brandvæsenet ud over 300 gange til brande, der er opstået på grund af en grill. Særligt for bygninger med stråtægtag og historiske bygninger med tagudhæng, der udgør grillen en brandfare. Derfor så anbefaler vi, at man flytter grillen væk fra bygningen, ud på stabilt underlag, så hvis der går ild i grillen, så er bygningen stadigvæk sikret. De brandfarlige væsker skal helt væk fra grillen, og aske og kul skal være koldt, før det bliver smidt ud. Det er også en god idé at have vand i nærheden. At grille med en gasgrill er faktisk ret sikkert. Det er det, fordi det er let at tænde op for den. Til gengæld så kører vi til brand i gasgrill, fordi der går ild i fedtbakken nedunder, så sørg for at renholde din gasgrill. Kulgrill, dem kører vi ikke så tit til brand til. Til gengæld så kører vi ofte til brand i skraldespanden, fordi man smider varm kul i. Kul hører ikke til i skraldespanden. Smid dem ned i en stålspand og stil dem på sikker afstand. Sommersolen kan også pumpe temperaturen gevaldigt i vejret i mange haveskuer. Og det udgør en potentiel brandrisiko. Opbevaring af gas og brandfarlige væsker kan udgøre en brandfare i sig selv, hvis det står for varmt. Tænk derfor over at placere dem køligt og gerne væk fra hovedbygningen, f.eks. i et skur som det her. Du kan sikre dit historiske hus med få indgreb, der tit ikke koster ret meget, hverken i tid eller penge. Og det er bedre at gøre lidt end ingenting, men altid med respekt for den historiske bygning. Et stort skridt på vejen er at læse Forebyggelsesguide for fredede og bevaringsværdige huse. Den er gratis og er udgivet af organisationerne Historiske Huse og Danske Beredskaber. Den kan downloades her.